kakker her, Tavse. I til her. Ja. Ja. Jeg synes, vi tæt om. Ja. I til her, den her. Ja. Nu er min gode. Tak, her, Tavse. Se, så I kan. Ja. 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 Jeg sidder, den her nær. I, det går nok ikke så meget, jeg den her. Ja. Ja, meget bruger tit den der lavkø. Ja, i den går sig meget om til en lavkø, ja. Ja, så en læs og dong i, ja. Nævn, nævn, ja. Ja, i det kan man sige, jeg tror, det er du så. Kom, går du tager sig, ja, sådan her. Ja.